Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. Jeg har virkelig meget allergi, det er virkelig irriterende. Så jeg føler sig ikke, at jeg ligner mig selv, men det er jo selvfølgelig ikke nogen overraskelse, fordi jeg har haft allergi siden 1. maj. Jeg skal faktisk også til lægen med det her på mandag. Det er også bare sådan, det gør mig sygt træt. Og så hvis jeg tager en allergipille, så er det bare sådan en sovepille. Så sådan, jeg føler bare ikke, altså det er pest eller kolera. Ej, jeg skal nyse nu. Nu tager jeg en allergipille, jeg er helt blød. Jeg tager de her. Det er en kaffelatte med rigtig meget mælk på. Men tak. Men i dag der er det onsdag den 18. september. Klokken den er 20 minutter over 9. Jeg vågnede 8:30, eller min alarm vækkede mig 8:30. I dag bliver faktisk en god dag, fordi her klokken 11, der skal min kæreste og jeg få lavet fødder. Det har jeg givet ham i sådan gave. Og det er fordi, han kan ikke gå på den ene fod, så det er ikke nogen hemmelighed. Den ene fod, den er blevet ret nasty, fordi at den får ikke slidt det der døde hud af sådan normalt ved at gå rundt på den. Og så tænkte jeg bare, at det var en god undskyldning til, at jeg også skulle få lavet fødder. Så vi skal have lavet fødder hos Skønne Fødder her kl. 11, og det koster 500 kroner. Det er faktisk lidt dyrt, synes jeg. Men det er virkelig satisfying. Virkelig. Og så er det bare rart at have flotte fødder. Og i aften, der skal jeg til Contra gallapremiere. Jeg glæder mig virkelig til at se den her film. Jeg føler, at den har været undervejs lang tid, og man har set sådan små trailers til den, og jeg glæder mig til at finde ud af, sådan, hvad den handler om. Det bliver meget spændende, og der tager Katrina med, men det er i aften først. Og nu skal I bare se, fordi jeg er begyndt at lave overnight oats. Det er anden gang, jeg laver det. Det er her. Vil I se det? Ej, jeg smagte altså en lille bid af det går. Kan I se det i hjørnet? Overnight oats. Det ser så lækkert. Jeg glæder mig til at smage den her variation. I går, der var det med skummemælk, og så havde jeg ikke vaniljeskyr, jeg havde mangoskyr. Og det passer bare ikke helt. Nu har jeg så prøvet med havremælk og vaniljeskyr. Ej, jeg glæder mig virkelig meget til det her. Skjold har lige fået en kaffemaskine af hans papsøster, som ikke brugte den, fordi hende og hendes roomie vist havde to. Lidt irriterende, jeg kan ikke lide kaffe. Vi lærer det. Nej, men jeg kan ikke lide det. Ej, jeg er lidt negativ her til morgen, jeg ved ikke, hvad der sker. Nå, men nu skal jeg så smage den her. Det har jeg virkelig glædet mig til. Det ser sådan her ud. Det ligner dessert. Det ligner chokolade dessert. Så er jeg selvfølgelig lige drysset med lidt hindbær, men ja. Yeah. Now we taste. Det smager lidt syr. Jeg får også lige en lille bolle. En halv bolle med en skivost. Det er lækkert. Klokken er 10 minutter i 10, og vi skal gå herfra 10:30. Min kæreste er på krykker. Faktisk i morgen er det 6 uger siden, han blev opereret, og så skal han lære at gå igen. Men i de her 6 uger har han slet ikke måttet støtte på benet overhovedet. Vi er også næsten lige kommet ind på Bologna. Jeg har lagt min Bologna-blog op her sidste mandag, så den kan I jo også hoppe ind og se, hvis I har lyst. Men der blev han i hvert fald også rullet rundt i rullestol. Lige der vågnede, så tog jeg den her vitamin C-serum på. Og nu vil jeg lige tage min Ole Henriksen. Banana Bright Instant Glow Moisturizer. På. Så tager jeg lige lidt øjencreme på. Det er også Ole Henriksen, den samme. Banana Bright. Jeg sidder lige og lægger lidt makeup, og da jeg var i Bologna, så købte jeg blandt andet den her Rare Beauty Blush. Den har jo været virkelig sådan hyped, så den her, den har jeg købt i Found Worth. Jeg føler, den mindede helt ekstremt meget om den her blush, som hvis I har set mine videoer og især min makeup sådan ting, så ved I, jeg altid har brugt den her cream blush fra Laura Mercier i Found Mistral. Og den her mindede bare sygt meget om, altså i farven. Og det er lige præcis den her farve, som jeg synes er så flot. Men den er i hvert fald i Found Worth. Og jeg kan godt lide at påføre den med sådan en lille stipple brush fra MAC. Ej, den er seriøst flot. Så pæn. Den er jeg glad for. Nå, men grunden til, at vi skal med bussen, det er jo faktisk fordi, at min kæreste, han kan jo ikke rigtig cykle, og der kører en bus direkte derhen. Så det tænker jeg, at vi gør. Det er faktisk virkelig sjældent, at jeg tager bus, fordi at jeg cykler vitterligt bare derhen, hvor jeg skal hen. Så mangler jeg bare lige min øjenbryn, og så tror jeg også lige, at jeg tager lidt mascara på. Så jeg har hoppet i tøjet. Det ser sådan her ud. Skjold er allerede gået ned med krykker, så nu vil vi egentlig bare komme hen og tage den der bus. Så har vi været med bussen, og nu er vi på Frederiksberg, så skal vi egentlig bare ind og have lavet fødder. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Også dig. Nå, vi er kommet hjem for at få lavet fødder nu. Det var virkelig rart. Så har man bare sådan babyfødder nu, så det er lækkert. Men klokken den er blevet 11:45, og både Skjold og jeg, vi er blevet mega sultne. Så nu skal vi lave lidt frokost. Jeg tænker egentlig bare lige, at jeg vil riste noget rugbrød.
Og så har jeg noget tunsalat. Jeg lavede noget... Okay, det ser ikke så lækkert ud lige der. Men det smager virkelig lækkert. Jeg lavede noget hjemmelavet tunsalat her nogle dage siden. Det vil sige i forgårs. Så det er lige sidste dag. Og så kan jeg lige spise det sidste der tilbage. Jeg tænker også lige at koge et æg. Ej, hvor lækkert. Og så er jeg lige i gang med at koge et æg. Vi har købt nye vandflasker, så er jeg lige i gang med at vaske dem. De er først bare fra IKEA, dem her, og det er bare fordi dem vi havde, de var begyndt at blive sådan lidt lugtet lidt og sådan noget, selvom vi vaskede dem. Så nu er der nyt frisk vand i køleskabet. Og grunden til, at jeg var i IKEA, det var faktisk fordi, at jeg skulle købe de her firkantede glasbeholdere i med det her mega flotte låg. Fordi at jeg jo ville prøve at lave overnight oats. Jeg må bare sige, at det er ligesom, man skal lige finde en god opskriftagtig på det. Men jeg føler, at jeg har fundet en rigtig god en nu. Og jeg tænker lige, at jeg vil prøve at sætte det sammen her til aften. Så kan jeg lige filme til jer, hvad jeg gør, når jeg laver min portion. Og så kan jeg lige fortælle jer, sådan, hvor mange protein der er, hvor mange kalorier der er i sådan en omgang. Det eneste, vi ikke har, som jeg godt gad at tilføje, det er vaniljeproteinpulver. Vi har bestilt det hjem, det er bare ikke kommet endnu. Men det er sådan noget, jeg kommer til at tilføje, sikkert, hvis det er godt. Der var en på min sidste video, der skrev, at han ville meget gerne... Eller var det en pige? Det ved jeg faktisk ikke. Der var i hvert fald en, der skrev, at vedkommende gerne ville have se meget mere til skjolde. Hej. Hvordan har du det med det, skjolde? Interessant. Så det gør det her Louises kanal og ikke min. Ja. Jeg vil bare lige spørge, vil du fortælle, hvad du sidder og laver lige nu? Jeg sidder og læser om småhusets styrke og stabilitet. Jeg har startet på et kursus på IKEA. Så nice. Det ser sådan her ud. Synes du, det er spændende? Ja, det synes jeg meget. Nå, klokken den er blevet 1:30, by the way, og tog den der allergipille i morges, og det har virkelig hjulpet, sådan, jeg har slet ikke allergi lige nu, men til gengæld så er jeg bare blevet ramt af en abnorm træthed. Følelsen af, at man ikke orker noget, sådan man magter ikke noget, og jeg vil kunne lægge mig ind og lukke øjnene og falde i søvn sådan her. Og det er bare så irriterende, fordi ja, det er virkelig rart, at jeg så ikke går rundt med allergi, og min næse den klør ikke, og mine øjne er ikke sådan helt underlige, og jeg nyser ikke hele tiden. Men til gengæld er det bare virkelig ufedt at gå rundt og være sådan mega træt. Så det er bare mega nederen, at man enten går rundt og er virkelig påvirket af, at alt er irriterende, og ellers så er man bare mega træt. Altså jeg synes bare, det er så frustrerende-agtigt. Klokken den er blevet 15, og jeg tænker simpelthen lige, at jeg vil hoppe en tur i fitness. Jeg var der i går for første gang i 3 måneder. Lidt vildt. Det er faktisk lidt underligt, fordi jeg er ikke øm. Jeg trænede baller, og det føler jeg bare virkelig, at man bliver øm af. Især når man ikke har badet der i lang tid, så burde man skulle være øm. Men jeg tænker bare, at jeg træner lidt overkrop, lidt ryg og skuldre og sådan noget. Og så går jeg lidt på løbebånd, mens jeg ser Paradise Hotel. Og lige at få lidt cardio og få nogle skridt ind. Så det tænker jeg bare, planen er. Så jeg vil lige få pakket noget træningstøj, og så lad os bare hoppe i fitten. Så er vi klar til en lille workout. Jeg skal lige ned med noget pap også. Og så lad os egentlig bare komme afsted. Klokken den er blevet 4:45, og jeg er seriøst ved at falde om af sult. Altså det der, hvor det virkelig rammer, sådan, så du ryster og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg er blevet så sulten i dag. Altså, hvorfor? Så jeg vil bare skynde mig og få lavet noget mad. Jeg var i fitness, det var rigtig godt. Og min kæreste er faktisk i skole lige nu. Virtuel skole. Om lidt over 2 timer, der skal jeg mødes med Katrina, fordi vi skal til den kontra-gala-premiere, og jeg glæder mig sygt meget. Jeg skal også nok give et review på filmen efter. Nå ja, og så noget andet. Dem, der laver Mørkeland, de har en sådan anden serie, som jeg er en mega stor fan af. Jeg lytter faktisk ikke rigtig til Mørkeland, men den, der hedder Du er ikke alene, den ser sådan her ud, og det er en podcast, hvor de fortæller folks historier. Det vil sige folk, der har oplevet noget underligt, eller noget creepy, eller noget overnaturligt, eller sådan ting og sager, som bare sådan er folks egne historier, ting de har oplevet. Det sådan fortæller de op, og, eller fortæller op, det kan man sgu ikke sige. Jeg er så sulten, jeg kan ikke snakke. Det er bare en kæmpe anbefaling i hvert fald. Den er virkelig nøjeren. Men i dag, der laver jeg den her ret. Det er også den sidste, vi har i den her uge. Og den her video er jo også i samarbejde med Naked, så jeg tænker lige, imens jeg laver mad, så får i lige månedens naked hole her. It's time for... Shit. NAKD haul! Og jeg har også en rabatkode til jer. Min rabatkode MADSENYT vil give jer 20% rabat ind hos Naked i 7 dage. Det vil sige, en hel uge har I på at bruge min rabatkode. Så nu vil jeg åbne den her, vise jer hvad jeg har fået bestilt. Jeg har bestilt en masse efterårslækkerier med nogle striks og sådan noget. Og så vil alt selvfølgelig også lige være linket noget i beskrivelsesboksen. Det første er, at jeg har bestilt nogle virkelig flotte støvler. De ser sådan her ud, de er så nice. Jeg har bestilt mine i en størrelse 40, og det er jo sådan nogle, man godt kan gå med, fordi at hælen er ikke særlig høj. Men det er jo stadig
en støvle, kan man sige. Virkelig flot, og farverne er sådan lidt en knækket hvid, så de er virkelig nice, dem her. Så har vi alle strikkene, og den første, jeg har her, det er sådan en navyblå en. Den har jeg taget i en størrelse small. Det er sådan en her lækker rullekrave. Ej, den bliver virkelig rar her til efterår og vinter, når det bliver køligere. Og så er den bare i en virkelig flot farve. Jeg har også bestilt sådan lidt brunere strik. Ah, den har jeg også bestilt i en small, og den har faktisk en detalje med at have åben ryg. Virkelig flot. Ej, den er sygt flot, den her. Wow. Og så med åben ryg. Man kan selvfølgelig også lade være med at tage BH på. Ej, så flot. Den er virkelig pæn. Så har jeg bestilt en mørkebrun strik. Den har jeg også i en small, og den har også sådan en her zip foran. Ej, den ser også virkelig sej ud, den her. Jeg kan virkelig godt lide den. Man kan jo lukke den helt op i halsen, og så kan man jo faktisk også have den lidt åben, hvis det er det, man ønsker. Den er da mega cool. Wow. Endnu en strik. Det er jo for at give jer inspiration. Det kan være en af de her strik, de bare siger bare 10 for jer. Igen, den har jeg også i en størrelse small. Det skal lige siges, at deres strik, de er ret store i størrelsen. Så det kan I lige have i mente. Det her, det er sådan en med en kæmpe krave. Det er faktisk også meget sejt at have den sådan tilbage, så ligner det lidt sådan en hætte. Inde på hjemmesiden havde modellen den faktisk også på sådan her, sådan så man lige kunne se lidt af den ene skulder. Sidste strik, jeg har at vise jer, den er sådan lidt også knækket hvid-agtig. Ej, den er så flot, den her. Jeg kan virkelig godt lide strikke mønstret, er det det, det hedder? Den her, den er også i en størrelse small. I am obsessed. Den her, den er så flot. Altså, wow. Overvej lige, hvor... Ej, den er virkelig flot. Jeg elsker også længden på dem. De går lige sådan ned til fingrene-agtigt. Og jeg har også lige købt to bukser med, som jeg også gerne lige vil vise jer. De her bukser købte jeg faktisk, fordi de kunne være mega pæne sammen med den her. Naked har også nogle af de fedeste jeans inde på deres side. De her, de er i modellen Loose Low Waist Long Jeans. Og de er i farven hvid, men den er sådan lidt knækket hvid-agtigt. Den er ikke sådan helt bright, bright hvid, og det kan jeg virkelig godt lide. Og dem her, dem har jeg så i en størrelse 38. De passer bare perfekt. Naked jeans, de er også sådan, de er ret lange i det, i hvert fald dem, der hedder long jeans. Men overvej lige det her. Det ser seriøst så sejt ud. I love it. Ej, så stilet. Altså, ready for winter and fall. Og så bestilte jeg også de her brune suit pants. De hedder bare basic suit pants. Igen i størrelse 38. Og de ser sådan her ud. Også super flotte. Som sagt, bare basic suit pants. Og så i den her flotte brune efterårsfarve. Jeg prøver lige at tage en nederdel på, fordi at så kan vi lige prøve de der boots. Oh my god! Altså prøv lige at overveje dem. De ser altså så seje ud. Og jeg føler slet ikke, at jeg går med højhælede. Virkelig gode at gå i også. Ej, de er virkelig flotte. Jeg er i chok. Elsker dem. Så det var, hvad jeg havde fået bestilt den her gang. Jeg håber, at I fik lidt inspiration. Nederdelen, den er by the way også fra Naked, og jeg elsker den. Jeg bestilte den bare for nogle måneder siden. Husk, at der vil være links til det hele nede i beskrivelseboksen, og så vil min rabatkode MASSENYT være gyldig i en uge. Og så kan I få 20% på jeres køb. Lad os egentlig bare komme tilbage til aftensmaden. Så er det lavet aftensmad. Min kæreste fik lige med lidt meget chili, fordi det kan han godt lide. Jeg skal lige se, om han er i time. Nå, så starter jeg ellers bare. Mums, det har altid så meget smag, det smager bare så godt. Klokken den er blevet 18.30, hvilket vil sige, at jeg skal være til gallapremiere om en time. Så jeg vil lige gøre mig klar til det, og jeg tænker faktisk også, at jeg vil lige lægge en lidt sådan ekstra makeup. Det føler jeg har lyst til. Så jeg vil lige fokusere lidt mere på mine øjne og sådan virkelig lægge en glam makeup. Jeg har lige taget mig en skyller og ikke vasket mit hår, fordi at, jeg tænker, at jeg vil have en sleek bun til dag. Jeg har bare lige taget noget gel i håret og sat det sådan midlertidigt op, fordi at det her gel lige skal sådan tørre ind. Så det er nemlig meget nemmere at arbejde med bagefter. Men jeg er jo som sagt i gang med at lytte til den her podcast. Du er ikke alene. Og det, som jeg godt kan lide ved den her, det er jo, der er ikke nogen, der er døde. Forstår I? Alles historier er jo for nogen, der bare har oplevet noget nøjeren i deres liv. Den er i hvert fald virkelig anbefalesværdig. Jeg elsker bare at lytte til noget, når jeg står og laver mad. Det er virkelig sådan terapeutisk for mig på en måde, sådan at jeg bare står der og slapper af. Og jeg laver videre lidt mad i mit køkken sådan hver dag. Der var en gang, hvor jeg virkelig, virkelig tit bestilte vold. Jeg bestilte vold flere gange om ugen, og så var mit nytårsfortsæt, jeg kan ikke huske, om det er, jeg tror, det er 2 år tilbage, der var mit nytårsfortsæt, at jeg ikke skulle bestille så meget vold, at jeg kun måtte bestille sådan cirka 1 gang om måneden, i stedet for flere gange om ugen. Og det holdt jeg, og nu er det bare en vane, at jeg ikke bestiller så meget mad. Med det sagt, så kan jeg rigtig godt lide at spise på restaurant, så det gør jeg stadig. Men ellers er jeg bare virkelig glad for at lave mad i mit køkken. Og jeg tror måske, jeg ved, hvilket outfit jeg skal have på, fordi jeg har været sådan lidt i krise, og gået tænkt lidt over det den her dag. Jeg gad faktisk godt have noget lidt stilet på. Nogle gange, når jeg bare skal til gallapremiere, så tager jeg vidderligt bare sådan en hverdagsoutfit på. Fordi jeg skal jo faktisk bare i biografen. Men lige nu,
i dag. Der føler jeg virkelig for det. Og jeg er jo selvfølgelig mega glad for, at jeg bliver inviteret til sådan noget her. Det er virkelig lang tid siden, jeg har brugt min Giorgio Armani Luminous Silk Foundation. Den tror jeg faktisk, jeg vil bruge i dag. Og jeg elsker at bruge den her børste fra Kaja. Kaja laver bare nogle virkelig gode børster, og jeg kan godt lide de sådan sølv. Det er meget pænt. Det ligger bare så flot. Daniel har skrevet, at han nok vil kalde den her historie for Lægen banker på. Hej med jer. Jeg vender tilbage, når jeg har fået lagt en glam makeup. Tada! Det er faktisk lang tid siden, at jeg har haft sådan en glam makeup på. Og haft sådan lidt mørke øjne med lidt eyeliner og sådan. Jeg synes i hvert fald, det er blevet virkelig flot. Og nu skal jeg egentlig bare finde mit outfit og så smykker på og lige lave mit hår. Og så kommer I til at se, hvordan det fuldendte look kommer til at blive. Outfit check. Det ser altså sådan her ud. Jeg føler, det er så stilet og ser virkelig flot ud. Mit hår bliver også bare virkelig flot, synes jeg. Jeg elsker sådan en sleek hair frisyre. Det gør bare et eller andet rent. Og min makeup blev on point. Guldsmykker. Og så har jeg den her super flotte bluse fra Envy, parret med de her suit pants fra Naked, som også bare sidder virkelig godt. Det er dog noget tid siden, eller sådan et år siden, jeg bestilte dem. De er bare virkelig nice, og så har jeg sizet dem en størrelse op, som gør, at de sidder sådan lidt længere nede. Så har jeg bare mine sorte clarks på. Ser således ud. Så det er aftens outfit. Saxpots læderjakke på, og Duo 22 handbag. Det er vores Annabelle bag, og den er bare så flot. Den er blevet 20. Filmen burde faktisk starte nu. Vi ankom, og vi var på Rød Løber sammen. Ja, spændende. Ja. Og så... Hey, hør musikken. Det er den, der altid er sådan i slutningen af Jonas Risvigs film og serier og sådan noget. Ja, ja, ja. Det bliver altså spændende det her. Vi skal også lige lave review efter filmen med, hvad vi synes. Om den er god. Skal man se den? Skal man ikke? Ja. Vi har fået det her. Min smager altså virkelig godt. Myrna, hun valgte rabarber jordbær, og du har jordbær hindbær. Mm. Men vi glæder os, og vi har faktisk en rigtig god plads. Vi skal lige se, hvor vi sidder. Har du række 9? Okay. Lidt attitude, dog. We need that. Nu vil jeg spise lidt chokolade. Ja, og så vil vi se en god teenagefilm, fordi ja, det kan vi sgu godt lide. Ja. Okay. Sådan er det. Ses senere. Ses. Hey guys. Hey guys. Okay, så slap dig af. Okay, så vi har været inde og se filmen nu, og oh my god. Okay, vi kan godt lige sige, hvad vi synes. Ja, skal du starte? Jeg synes, at den er sygt god. Og jeg føler sådan skat, jeg kan altså ikke lide den her vinkel. Jeg får altså dobbelthage, når vi snakker. Jeg synes, filmen er bare sindssygt god, og det, altså, jeg føler, det er sjældent, at film og sådan nyere film, de virkelig sådan rammer noget i en, men jeg sad seriøst med hjertebanken og ondt, fysisk ondt i maven, fordi det var så modbydeligt og så ægte, og så som om det var, altså sådan, jeg kan ikke engang forklare det, man skal se den, altså man skal virkelig se den. Ja, jeg tror også, at på en eller anden måde, det var også det, vi snakkede om før, så var det lidt uhyggeligt, fordi at alle referencer, altså sådan noget med, så tager vi på søg, så tager vi på Arch, så skaffer hendes far billetter til musik i Lejet, han har et kæmpe sommerhus, alt det der, det er jo sådan ting, som man jo godt selv kender, og som jo er sådan en del af ens rigtige liv, så den måde, de bare sådan der namedropper hele tiden noget, der er reelt, det er på en måde sådan nøjeren, og især den der scene i en besøg, der sad vi begge to sådan der, fordi vi sådan der, vi føler legit, det var vi vores liv. Altså jeg føler, det er en af mine vlogs eller sådan noget der. Jeg føler, at det var så godt castet, og det var bare, man kan ikke forstå det før, man lige har set den, og jeg er helt blæst bagover bag den her, af den her film. Det er virkelig, altså de har virkelig formået sådan der at lave nogle sådan scener, som virkelig sådan rammer følelserne, og sådan uden, jeg kan forklare specifikt hvordan, men det er bare sådan det hele stemningen, det er musikken, og det er sådan, ja, helt figurerne og sådan noget. Man føler low-key, at alle de roller, der var, er nogen, man på en eller anden måde har kendt. Det var selvfølgelig lidt overdramatiseret. Hvor kæft, de der piger kunne også godt være lede. Ja, de var fandme lede. Shit, jeg fik altså, helt ondt i maven. Virkelig. Men det er jo bare baseret på virkelige hændelser. Altså, det er det jo. Det er jo. Men alle på vores alder, vi ved godt, at sådan noget der, det foregår. Mm. Og det er det, der er sådan er nøjeren, og måden, der er blevet lavet en så realistisk film omkring det. Ja. Man er virkelig sådan der shit, fordi det, der også var med den, det var, at den var slet ikke politisk korrekt. Bare sådan det der med, at de står og ryger cigaretter i det. Mm. Det føler også sådan, det er sådan, det ville man ikke gøre i 2024, fordi du ved, ikke? Du ved, men det kan jeg meget godt lide på en eller anden måde. Ja, men det er der, jeg kan godt lide det. Fordi jeg føler film, der virkelig skal sådan, hvor du skal kunne mærke noget inde i dig, og det skal kunne få dig til at føle noget, og få dig til at reflektere over nogle ting. Det er bare, det skal bare være fucking ægte. Og jeg synes også, at alle skuespillerne var rigtig gode. Ja, girl power. Mm.
Okay, men hvis man kunne give den 5 stjerner, så havde jeg faktisk givet den 5 stjerner. Det tror jeg faktisk også, jeg havde. Mm. Kan man ikke godt det? Jo, jeg tror faktisk, stjerner. Vi giver den 5 stjerner. Vi giver den 5 stjerner. Okay, men vi vil bare sige, at det er virkelig god film, og jeg synes helt klart, at I skal tage biografen og scenen. Den var sindssyg, altså. Det synes jeg også. Ja. Og nu har jeg i hvert fald fået et dybdegående review. Ja, okay. Ja, skal vi lige have de kritiske briller på? Ja, var der noget, som ikke var godt, eller som godt kunne have været bedre, eller noget, hvor man tænker sådan... Jo, jeg tænkte en ting. Jeg ville have elsket, hvis at hovedpersonerne, nu ved jeg heller ikke, hvad jeg skal sige, men jeg ville have elsket, hvis de lige kunne have sådan en rigtig fucking power moment. Sådan lidt, hvor de virkelig kunne være sådan der, haha, fuck ja-agtigt. Men det føler også lidt, der var en den der sovesal. Ja, det er rigtigt. Måde. I sovesalen var der det. Jeg kunne bare godt have brugt det på klubben. Ja. Sådan en... Ja. Fuck ja, det lykkedes for os det her. Ja. Men det er måske også sådan en hævn ting, at det synes jeg er fedt. Ja. Gotta get revenge. Uden at være psykotisk. Nej, lad det bare. Jeg ved faktisk ikke helt, hvis jeg skulle være kritisk. I starten så tænkte jeg, det her det er den typiske kliché. Der er en, der er ny i klassen, og hun er den der fra Lolland, og sådan, hun passer ikke rigtig ind, og der er nogle mean girls. Men jeg føler, den havde et twist, fordi hende der spiller Lia, hun var sådan, hvor man var sådan, hvem er du lige? Ja, hun var faktisk en ret nuanceret. Er du en god, eller er du en ond? Sådan, ja. Hvad laver du? Eller sådan. Ja, hun var en nuanceret karakter. Det kunne jeg også godt lide. Det var sådan, der var en lille twist der, føler jeg. Ja. Den var måske en lille smule kliché, men slet ikke kliché. Altså sådan, der var mange detaljer, der var med, som man var sådan, fuck, det er godt det her. Det er så ægte, det er så rigtigt, det er sådan, what the fuck? Ja, enig. Så ja, det var det. Godnat. Skal jeg bare sove nu? Tak fordi I ville se med i vores lille review. Ja. Klokken den er blevet 23.30, og kender I det, så bliver man helt ked af, at man skal til at gøre sig sengeklar, når man ser sådan her ud. Også fordi jeg skal op tidlig i morgen og nærmest have samme look og samme makeup på. Jeg skal nemlig til content-dag sammen med Olivia og Victoria og ligesom mit team i Road Studio om 8 timer eller sådan noget. Og så, jeg vil ønske, at jeg bare kunne sove sådan her. Og så vågen være klar nu. Men derudover, så vil jeg lige lave min overnight oats. Så jeg kan lige filme, at jeg laver det faktisk. Jeg bruger lige min køkkenvægt, fordi så kan jeg lige regne sammen på live, som hvor mange kalorier der er i, og hvor meget protein der er i til dem, som er nysgerrige. Så det gør vi lige. Og så bruger jeg min sejbøtter fra IKEA. Og jeg laver by the way dobbelt portion til min kæreste, fordi det har han bedt om. Men nu viser jeg lige, hvad jeg gør. Okay, så jeg tager 2 spiseskefulde grovvalsede havregryn i. Måske jeg faktisk lige skulle prøve med 2,5. Jeg tager 2,5. Og det er vigtigt, at de er grovvalsede. Det tror jeg i hvert fald. Så tager jeg også nogle chiafrø i, og der tager jeg 2,5 også. Jeg tager lige lidt mere i, fordi jeg vil gerne lige være lidt mættere. Så tager jeg 1 teske kakaopulver i. Så tager jeg lige en lille bitte smule vaniljesukker i. Et lille skvat lys agavesirup. Man kan også bare bruge honning. Og nu har jeg ikke lige vaniljeproteinpulver eller chokoladeproteinpulver. Men når det kommer hjem, så tror jeg også, jeg vil prøve at lave det med det. Sådan, så der lige kommer lidt mere protein i. Det giver selvfølgelig også flere kalorier. Men fuck det. Men ja. Så tager jeg noget cheeseskyr. Det her det er seriøst den bedste. Og det med vanilje. Og så tager jeg noget havremælk lige. Bare lige så det dækker. Og det er altså rigtig godt med havremælk. Så skal det bare lige røre sammen. Altså jeg svæver det her. Det smager sygt af dessert. Det er så lækkert. Og det her det er bare lige noget jeg gør. Men det er fordi det er lidt luksus. Altså bare lige meget lidt af det her på. Just for the look and the taste. Mm. Og prøv lige at se hvor lækkert det ser ud. Og det smager sygt så godt. Den er faktisk også meget sød. Det kan være at jeg enten skal undlade agavesirup eller vaniljesukkeren. Jeg tror i hvert fald ikke, at jeg tager vaniljesukker i, når jeg så kan putte rigtig vaniljeproteinpulver i. Eller chokoladeproteinpulver. Okay, i den her jeg lavede, der er 226 kalorier i. Det er jo ingenting, faktisk. Og så er der 8,1 gram protein i. Der vil selvfølgelig komme mere protein i, hvis man samler proteinpulver. Men det er bare lige så, I får en idé af, hvad det er, det her. Det er ikke for at trick nogen eller noget. Det er sådan, jeg har lavet den her, og det var den, jeg spiste i morges også, og det smagte fuldstændig sindssygt. Så ja. Så nu vil jeg egentlig bare få fjernet min makeup og lagt mig ind og sove sammen med min kæreste. Jeg håber, I har nyt at se med den her dag. Hvis du har set lidt vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv kontra, så vil jeg like din kommentar. Hvis du ikke følger mig på Instagram, så husk at gøre det. Hvis du ikke abonnerer på min YouTube-kanal, så husk at gøre det. Jeg poster en video hver mandag. Og derudover, så har jeg ikke andet at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine fremtidige videoer. Hej hej!